prøv at, jeg sidder med brystdronningen over dem alle, og så sidder hun lægger ind på kage. Jeg synes, det er det vildeste. Hun sidder og bliver helt våd i trusen, det kan jeg se. Vildt. Men da du er 29 og jeg er 47, så har vi jo ikke rigtig sådan fremtidsplaner sammen. Og, nej. Og sådan, men derfor ikke dermed sagt, at man ikke kan ses og have det sjovt. Nej. Det er nok der, jeg er. Sådan. Og det vil jeg gerne. Ja, ved du ikke? Helt vildt. Hvor er du sød.